Ja, velkommen her til Agricenters lille julekalender. Mit navn er Bo Sikker, og emnet for i dag, det er, at vi spørger, er du med på SAI? Og det kan jeg sige, det er du, fordi alle vores dyrkere er med på SAI. SAI, det står for Sustainable Agriculture Initiative. Og det er sådan en certificeringsproces, som dokumenterer, at vores og jeres sukkerproduktion er bæredygtig. Og det man kan sige er, at I deltager, og vi deltager i SAI, det er simpelthen en forudsætning for, at vi kan sælge til de store kæder, så de er sikre på, at vores roproduktion opfylder nogle helt basale krav. Vi har netop gennemført en SAI-certificering. Vi gennemfører det, der hedder en gruppecertificering, og det betyder, at I alle sammen bliver, hvad skal man sige, en del af certificeringen. Og det foregår på den måde, at en tilfældig udvalgt andel, i det her tilfælde 37, bliver udvalgt. Og I 37, der så bliver udvalgt, gennemgår et spørgeskema, hvor man skal kunne svare ja til spørgsmål inden for arbejdsmiljø, miljø, sporbarhed, god landmandspraksis og at alt det her det er dokumenteret. Af de 37 bliver der så udvalgt 9, også tilfældigt, til en særlig gennemgang med en ekstern auditør. Og han gennemgår så og sikrer, at alle krav er opfyldt. Det gik heldigvis rigtig godt, jeres audit. Det var vores, eller også jeres audit. Det gik fint. Det gik sådan, at 62% opnåede det, der hedder en guldstatus. Det vil sige, at alle spørgsmål er besvaret korrekt eller rigtigt bekræftende. Og 38% opnåede sølv, og det betyder, at nogle få mindre spørgsmål af betydning måske ikke helt blev svaret bekræftende. For at vi opnår den her SAI-certificering, så er det kravet, at alle besvarelser opnår mindst, hvad der svarer til sølv. Og bare rolig, det er ikke spor svært, det her. Den måde, vi driver landbrug på i Danmark, vores almindelige standarder og vores lovgivning gør, at I alle sammen forholdsvis nemt kan svare på de her spørgsmål. Billedet i baggrunden. Det er sådan et insekthotel, og det er sådan noget, blandt andet auditøren lægger vægt på, at der er tiltag på ejendommen, som bidrager til biodiversiteten, kan man sige. Næste gang, I skal certificeres, det bliver i 2022. Og så kan det jo være, at du er heldig, at vi kommer og besøger dig og dit kemikalierum, men bare rolig. Vi skal nok hjælpe jer igennem den her proces, så det skal nok gå fint, tror vi på. Med det afslutter jeg dagens julekalender. I er velkomne til at kigge igen med i morgen, hvor et nyt emne kommer på programmet.